plejer at gå nok. Så må vi sgu da hellere lige se at komme lidt i gang her. Dejligt vejr. Ja, der er nok ikke nogen vej udenom. Den sidder der. Den sidder der. Sikke en dejlig dag, det er i dag. Det er sgu lidt svært med en hånd der, når man også skal holde kameraet. Men nu prøver vi. No hands. No hands. Wow. Shit. Da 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 da.